Jeg står her i Frederiksberg Have. Det er forår, og luften er en smule mild og en lille smule lun allerede her. Og hvis man kigger rundt, kan man fornemme, at græsset begynder at pible frem, og lige om lidt så begynder der at komme de smukkeste blomster. Men det er altså stadigvæk ret koldt, og der er også ved at trække nogle skyer hen foran solen, og det er jo bare sådan, at de her lyse timer, de forsvinder enormt hurtigt. Men jeg synes stadigvæk, det er rigtig, rigtig dejligt, at jeg kan stå herovre og glæde mig over, at dagene bliver længere og at følge hele udviklingen. Og bare det, jeg har mulighed for at tage den her time-out. Men jeg kan kun lige have en halv time, og så skal jeg altså hurtigt videre, fordi jeg har altså et møde, jeg skal til lige om lidt. Der er altid mindst 2 måder at se tingene på. Det ved du godt. Der findes de mennesker, der er rigtig dygtige til at tage de grønne briller på. Og så er der de mennesker, der måske er lidt for gode til at tage de røde på. De grønne briller, de ser jo altid løsningen på problemet. De tager udgangspunkt i, hvad kan vi få ud af det? Hvordan kan vi gøre noget godt eller bedre? Vi kan tage en forholdet, eller vi kan prøve noget nyt. De røde briller har lidt mere en tendens til at se et problem i enhver løsning, der rent faktisk kommer. Og siger, vi har prøvet noget lignende før, og det går nok heller ikke den her gang. De er måske lidt for gode til at planlægge en skuffelse, så de er forberedt på, at når det nu går galt, så fik de da i det mindste ret. De grønne briller, der er lidt mere Pippi Langstrømpe over dem, der for eksempel kan sige, det har jeg ikke prøvet før, så det kan jeg da godt. Jeg bliver i hvert fald en erfaring rigere. Hvilke briller har du på, og i hvilke situation? De fleste mennesker, tænker jeg, vil nok helst have de grønne på. Og være lidt positive, lidt mere fremadrettet, lidt mere konstruktive, og have lidt mere et smil på læben, end de røde, der kan man være lidt for kritiske, og i nogens øjne måske lidt for negative. Og hvad der også er vigtigt, det er, hvilke briller giver du folk på omkring dig. Det kan godt være, at du synes, at du har bare de pivgrønne briller på, og så har folk omkring dig automatisk også det. Men har de nu også det? For selvom du tror, du har de grønne briller på, når du forlader folk efter en samtale eller har kommunikeret noget ud til dem, sidder de så tilbage med de røde briller. Og hvis du gør det, så må du lige overveje at ændre din tilstand og din måde at kommunikere på. Fordi de grønne briller, de er bare mere positive, de smiler bare mere, de er lidt mere stolte af det, de laver, og så tør de mere, og de glædes meget mere over de ting, de lykkes med. Så hvilke farve briller har du på?